Hjem og Fix præsenterer Fix eller Ferie. Så uanset om du skal bruge ferien på at fikse selv eller slappe af, har vi alt til lavpris. Og vi har åbent fra 8 til 19 hver dag. Vælg mellem Pinotex Superdæk træbeskyttelse 5 liter 398 eller 9 kilo Heat Pit grillpaketter 116. Ikke så meget snak. Hjem og Fix lavprisbyggemarked. Velkommen til Aftenklubben på Nova Podcast. Husk, at du kan høre dagens aktuelle udsendelse søndag til fredag kl. 21 på Nova. Det, som vi hører her, det er en version af Elvis' klassiker Don't Be Cruel, men det er en coverversion, men det er ikke en hvilken som helst coverversion. Den her coverversion tilhører faktisk en af de mest populære danske musikere, i hvert fald hvis man skal dømme på hans popularitet på Facebook. For hans Facebook-side, det er en af de 10 mest interagerede Facebook-sider, altså danske Facebook-sider, med flest interaktioner i form af delinger, likes og kommentarer. Men hvem er den her mand egentlig? Det prøver vi at blive klogere på nu her i Aftenklubben. Og lad mig sige god aften og velkommen til manden, Michael Dan Danell. God aften, Daniel. Lad os lige prøve at gøre lidt status over det her. Du er 52 år. Du er fra Korsør, oprindeligt udlært automekaniker. Du er egentlig far til 3 børn. Men du er altså populær på Facebook med de her videoer, som du lægger op. Din side, den har 773.000 følgere, hvilket er mere end, bare lige lad os regne sammen, det er mere end Christoffer Mads Langer og Mette Frederiksen har af følgere til sammen. Jamen, det er jo det er fuldstændig ufatteligt. Det er helt lov til. Vil du ikke lige starte med at fortælle, Michael, hvad er det for nogle videoer, du lægger op på din side? Jamen, det er jo smulevideoer inden for sangeappen Smule, hvor jeg synger inde. Det var faktisk en noget, der startede som sjov. Fordi at jeg har et coverband ved siden af, der hedder Dan Danell and the Far Out Boys, ikke? Og der begyndte jeg at synge som 40-årig. Jeg har sunget der 12 år, og så ind imellem, når vi ikke øvede, og vi ikke spillede jobs og sådan noget, så min ekskone, hun sad nogle gange, når jeg kom hjem, så sad hun og sang, så med et headset på, og så sad hun og sang med en iPad i hånden. Og så tænkte jeg, hvad laver hun? Hvad er det der for noget, du ved? Jamen, det er sådan en sang-app, og der kan man synge, og så var jeg sådan lidt, hvis jeg skal være helt ærlig, så var jeg sådan lidt til at starte med, ah, det er sgu ikke rigtigt der. Nej, det er ud at spille folk for folk live, ikke? Og du ved, det er rigtigt. Det er sådan, skal gøre. Jeg skulle ikke sidde der og synge ned i sådan en der. Men så kiggede jeg lidt på numrene, og så tænkte jeg, ah, den kender jeg da godt, den der. Der er noget gasolin, og der er noget dit, og du ved. Skulle jeg prøve, tænkte jeg. Og så, så kom jeg i gang. Sang jeg en enkelt en og to, og det var sådan, i modsætning til bandet, hvis jeg nu foreslår et nummer til bandet og siger, skal vi ikke spille den der, eller hvad med den, så skal de jo lære den først, og så skal de have styr på den, og så skal mødes, så går 100 år, her der finder du nummer, og så ligger det med fuld musik, hvad jeg lige vil sige, undtaget din vokal, så klikker du bare, så er du i gang, så synger du, så lyder det jo, i de fleste tilfælde, rimelig godt, ikke? Og så var jeg bare, så var jeg hooked på det, så kom jeg i gang, så har jeg ikke set mig tilbage siden. Og når man går ind på den der hjemmeside eller sådan appen, så kan man se, at der er store stjerner som Charlie Puth og Ava Max, som har lavet videoer. Kylie Minogue og... Jamen, der er åbenbart rigtig mange. Jeg kender ikke appen så godt, men der er flere... James Blunt. Der er godt nok mange så. Altså... Ja, ham har jeg også sunget med. Det var meget sjovt. Og det er jo det, der er vildt, det er, at du lægger de her videoer ud, og de har så mange interaktioner, så du ligger på en 8. plads over de danske Facebook-sider med flest interaktioner, hvilket vil sige, at du har flere, Michael, du har flere interaktioner på Facebook end Politiken, Pernille Vermund, Berlingske, Det Danske Kongehus og Anders Hemmingsen. Det er ret sindssygt. Hvornår kunne du mærke, at de her videoer, som du lagde op, de virkelig gav noget, og folk de så dem? Det kom med én sang. Altså til at starte med, lagde jeg det op, der havde jeg min egen... Hvad skal man sige, min private profil, der lagde jeg en nummer op, og jeg var sgu sådan lidt flov over det til at starte med, at tænke, nu skal folk sidde og høre på det lort igen, dem der ikke gider. Så laver jeg så sådan en sangside, som jeg kalder den, en Michael Dan Danell sangside, så tænker jeg, der kan jeg poste de der sange, og jeg poster også, når vi var ude at spille live med bandet, poster jeg nogle udgaver for evigt og sådan forskellige, der skete ikke sådan, jo, der var der et par likes og sådan lidt. Jeg tænkte, jeg holder det på den side, og så havde jeg den side i, jeg har haft den 4-5 år. Der skete ikke noget. Jeg tror måske, der var 500 følgere, eller hvad det hedder, likes, ikke? Men så skete der simpelthen det på et tidspunkt, jeg sang nummer et til Heartache i en version med en kvinde fra USA, der hedder Connie Morrow. When you find she doesn't care.
Og det sjove var, at jeg havde faktisk sunget med en før, par måneder før, lagt ud, og den har fået 30-40 likes eller sådan et eller andet, og folk, nå, det var fint nok. Så synger vi den samme sang igen og lægger den ud, og pludselig sker der så det, at den går viral. Og jeg går ind og tjekker en dag, og så kan jeg se, den har pludselig 1000 likes eller sådan noget. Jeg tænker, hvordan er det gået til? Og min side begynder pludselig bare at eksplodere. Jeg kan se, der bliver delt ud til højre og venstre, den sang, og jeg tænker, det var da jo helt utroligt. Pludselig så har min side 5.000 følgere og 10.000, og til at starte med sad jeg og skrev, tillykke, nu er vi 10.000, ej, var det godt gået, ikke? Og pludselig nåede vi op på 100.000, og det var den sang. Og den sang til Hardik der, den har jo i skrivende stund 18,7 millioner visninger, da jeg tjekkede det sidste for en måned tid siden. Ja, det er jo ligesom den, der var murbrækkeren, kan man sige, for alt det andet, fordi så folk skriver, ej, den var god, og bla bla bla, og bedre end originalen, og så skal de så ind og se noget det andet, man har sunget også, ikke? Og så er det bare, ja, så er der åbenbart nogen, der kan lide det jo. Og det er, jo, altså mange det er jo så sindssygt, også fordi når man tager nogle af de helt store sådan danske artister, som jeg også sagde før, altså det er jo sådan så Christoffer for eksempel, på hans Facebook, der har han 278.000, der følger ham. Du har 773.000. Altså det er jo dobbelt så meget, ikke? Jamen, jeg kan slet ikke fatte det. Til at starte med de tal, der var sådan, hold da kæft, 200.000, og det er jo helt, at jeg var inde og skrive tillykke til os alle sammen, men nu er det bare... Altså nu har jeg mere eller mindre givet op, fordi det er sådan en, det er så ufatteligt, synes jeg. Jeg kan jo slet ikke fatte, nærmest så en million jo. Altså, men nu er det bare tal, tænker jeg. Det er jo, jeg tænker, hvem fanden er alle de mennesker, ikke? Hvad er det for noget? Jamen det er jo så mit næste spørgsmål, det er altså, hvem er de her, dem der er inde og kommentere og dele? Fordi den sidste video, eller den jeg lige spillede tidligere, den her Don't Be Cruel, det er altså en video, der har fået 2,6.000 delinger, hvilket er rigtig, rigtig meget. Så der er jo mange, der går ind og deler og kommenterer og liker. Hvem er det, det er? Det er folk fra hele verden, simpelthen. Jeg har fundet ud af, at jeg har en rimelig stor fanbase i USA og England og Tyskland. Det har blandt andet også bragt mig til Tyskland at synge jo, ned og give koncerter dernede også. Det er sådan nogle ting, der følger med, for så var der pludselig en tysk kvinde derinde, som hende og mig skrev sammen og siger, kom du ikke ned og besøger mig? Jo, det kunne jeg godt, og hun sang jo også og optrådte også med covermusik, og så var der noget, der hed Plauen Herbstfest dernede. Og så sagde jeg, skal du ikke også lige op og synge? Så var jeg op og synge noget tysk slager. Og slager, og jamen altså, pludselig så var avisen på, og de skrev, der er charmanten Michael Dandanel af Stenemark, og det gik helt af, jeg tænkte, det er jo helt åndssvagt, fordi jeg skal stadig tænke på, det, i rigtige kunstners navn, eller undskyld øjne, der er det jo, det er kun kopimusik, det er cover, ikke? Jeg skriver ikke selv min egen sange, og har et eller andet, du ved, som, det er sådan lidt uligset, sådan lidt, det er bare kopi, ikke? Og så alligevel så er der så, men der er jo åbenbart mange, der gerne vil høre det jo. Virker det så om, ikke? Men her den her sang, du sagde, der gik viral, den der ligesom var murbrækkeren. Ja. Hvornår udkom den? Hvornår lavede du den? Hvad er det siden nu? Er det to år? Halvandet år siden? To år siden, tror jeg. To. Hvordan reagerede din sådan omgangskreds på, at de lige pludselig havde en ven eller en far, som gik viralt med en coverversion af en sang på Facebook og på den her app? Jamen altså, det er meget sjovt. Dem i Danmark, det er sådan lidt, vi har jo stadigvæk janteloven, den kan vi ikke komme udenom. Og der er sådan lidt, nu skal han ikke komme for godt i gang, nu skal han ikke tro en anden, og jeg tror ikke, jeg er noget overhovedet. Det er slet ikke det. Men for eksempel, så man kom til Tyskland, og så, altså, de har jo ingen hæmninger dernede. Når de er glade for noget, så er de jo bare, altså, der er så svært damt gejl, de går all in, altså, de er jo fuldstændig ligeglade. Og lige sådan i USA, jeg har tilbud om at komme og synge i, nu kom coronaen så i vejen, ikke? Men Italien og USA og Irland og England og Frankrig og jeg ved ikke hvad. Men i Danmark, det sjove er, at der er en dansk, der er jo også der er kommet fansider derinde. Selvom jeg har den side, hvor jeg slår musikken op på, så er der også nogen, der har fundet det nødvendigt at lave fansider derinde. Der er en, der hedder Team Dan Danel, de har lavet. Der er 52.000 følgere inde på. Men, og der er en i Østrig også. Den der har nogle tusind følgere. Men den, og så er der en, der har lavet i Danmark, og jeg tænkte, det skal ikke være. Den i Danmark, den har måske, jeg tror, den har 800 følgere eller sådan et eller andet. Der er ikke rigtig nogen, der er det sådan lidt, måske han ikke kom for godt i gang, vel? Jeg synes, det er så vildt det her, og lad os lige opsummere, altså Michael Dandanel, grunden til, at vi taler sammen, det er fordi du at dømme på de følgere, du har på Facebook, så er du en af de mest populære musikere, vi har i Danmark, og det er nok ikke alle, der ved, hvem du er, for at være ærlig, fordi altså, du har begået dig på den her app og på din Facebook-side, men når du så altså, er sammen med venner og familie, og de spørger, hvis du er til sådan en familiefest eller et eller andet, er der nogen, der spørger dem, hvad laver du så, og du begynder at fortælle det her, det ved ikke, fortæller du det, eller er du bange for, nej, folk, de tænker, du... Ikke. Nej, overhovedet ikke. Det gør jeg sgu ikke. Fordi det er sådan lidt, altså jeg kan ikke engang selv rigtig fatte det, det er så uvirkeligt for mig jo, når jeg tænker på,
nu siger jeg igen, rigtige musikere, hvordan de kæmper for at bryde igennem med deres hjemmeskrevet musik og få indspillet plader og komme i radio og alt sådan noget, hvor hårdt de kæmper. Ikke? Og så er der bare mig, der bare går og tosser rundt og synger Vimmersvej, hvad jeg lige ved at sige, for evigt. Ikke? Og så sker der det der, altså jeg kan ikke helt fatte det. Altså jeg synes, det virker sådan uvirkeligt, så det er ikke noget, jeg... Altså dem, der kender mig, ved det jo godt og synes, når de kigger på tallene, så siger de, jamen det er jo helt vanvittigt, siger de. Ja. Og de derinde på siden, de spørger efter CD'er, efter t-shirts, og kan der ikke indspille en CD'er? Du ved, med covernummer, jeg ved, de vil blive flået væk, ikke? Men jeg er sådan lidt, ah, er der nogen, der vil have det? Og det er jo bare indspillet en gang rigtigt. Altså, hvis jeg synger et nummer med Elvis, så er det jo indspillet i forvejen meget bedre af Elvis, ikke? Så jeg tænkte, hvad fanden skulle jeg indspille en CD for? Og bare lige for at slå det på plads, de videoer, som du lægger ind på Facebook, det er fra den her app her. Når vi snakker om, at du laver dem, det er ikke sådan, at du har et musikstudie, der er fancy, eller hvad? Hvordan indspiller du det? Jamen, det er en app. Det er simpelthen bare en app, du skal gå ind og have, og så er den på det, og så er der ligesom et, hvad skal du... Du laver en profil derinde, ligesom du kan gøre på, jeg vil lige sige på Facebook, på alle mulige andre steder, ikke? Og så er der simpelthen bare et musikbibliotek derinde, hvor du kan gå ind og vælge. Og så kan du så vælge nogle indstillinger med lyden og sådan noget. Nu er jeg tror, jeg vælter mig altid rundt i rumklang. Alt for meget rumklang, vil nogen sige. Og så synger du bare de sange, og så kan du lægge dem ud. Du kan enten lægge dem ud til duet, så andre kan synge med. Så indsynker du for eksempel 3-4-5 sange, lægger dem ud, så kan folk over hele verden byde ind og sige, ej, den vil jeg godt synge med på, den der. Eller også så kan du synge dem solo, og så lægge dem ud, ikke? Men så sidder du simpelthen måske derhjemme i stuen, og så indspiller sange? Ja, jeg står sådan på min faste plads ude i soveværelset ved kommoden, hvad jeg lige vil sige. Og så laver du noget, som bliver set af så mange, simpelthen? Ja, det er vanvittigt, ikke? Altså, hvor i modsætning til, når vi er ude at spille med bandet, så skal vi tage ud og sætte lydprøve, altså sætte op og slæve med udstyr, lave lydprøve, pille ned og fuld folk kommer op og vil høre for evigt for 6. gang og himmelhunden, og gitaren larmer i ørerne, trommerne larmer, vi skal pakke ned og ned i øverrummet stå med udstyret, du ved, klokken lort om morgenen, ikke? Her, der kan man ligge og se Netflix med børnene, og så kan man lige rejse op og tage en pæn skjort på, og du bliver kun filmet for livet op. Og så synge 3-4 nummer, læg dem ud, sluk, og så læg dig ind og se Netflix og æde en skål slik med børnene igen. Altså, så slipper man for alt det andet hårde arbejde der, og man når ud til et kæmpe publikum, kan man sige. Når du fortæller det på den her måde, jeg synes både, det er fantastisk, men jeg synes også, det er lidt skræmmende, Michael. Ja, det er det også. Nå, men hvis man forestiller sig en science fiction film om, hvordan skrækscenariet er af, hvad musik kan være i fremtiden, så er det sådan, du ved, der er jo ikke noget interaktion, sådan ligesom, som du siger, med et publikum på den måde. Nej. Altså, du kan også synge live derinde. Du kan også vælge noget live, hvor du synger live med andre. Men det er rigtig nok med publikum, det er der ikke jo. Det foregår over nettet jo. Og det, man kan sige, det passer jo perfekt i de her coronatider. Der rammer det jo lige plet jo, hvor man ikke kan komme ud til folk, ikke? Og jeg har folk skrivende til mig, at det har hjulpet. Jeg tænker, jeg synger den sang og ligger nu, og så er det ligesom det, så kan den leve videre derude for mig, ikke? Men så er folk, der skriver, at deres mand er død, eller deres kone er død, og de har været røget et stort depressionshul. Og så sidder og lytter til mine sange, jeg har givet dem glæde og sådan noget, og det har reddet dem fra at begå selvmord og alt muligt. Og jeg tænker, hold da op, tænker jeg. Så får man pludselig en gang imellem lige sådan en lille stænk af... at det rent faktisk også kan betyde noget for nogen, ikke? Ja, det er fantastisk. Så. Jeg kunne godt tænke mig, Michael, at tale mere med dig om, også sådan, hvad fremtiden er for dig. Inden da, så tager vi lige en kort pause. Det her er Aftenklubben på Nova. Lyden af Danmark om aftenen. Nemlig.com leverer dagligvarer og måltidskasser lige til døren i næsten hele landet. Du kan endda få leveret til dit sommerhus. Og du behøver ikke engang at være hjemme. Det er da nemt. Nemlig.com. Sådan lyder en 1000-kroneseddel. Sådan lyder en anden 1000-kroneseddel. De er fuldstændig ens, alligevel koster det noget forskelligt at låne dem. Du har sikkert også lånt penge i din bank. Til bolig, til bil, renovering eller andet. Men er du helt sikker på, at din egen bank altid er det bedste alternativ? Lav en låneberegning og sammenlign på santander.dk. Hjem og Fix præsenterer Fix eller Ferie. Så uanset om du skal bruge ferien på at fikse selv eller slappe af, har vi alt til lavpris. Og vi har åbent fra 8 til 19 hver dag. Vælg mellem Pinotex Superdæk træbeskyttelse 5 liter 398 eller 9 kilo Heatpits grillpaketter 116. Ikke så meget snak. Hjem og Fix lavprisbyggemarked. Bliv ferieklar med T. Hansen. Spar hele 25% på alle Thule Pacific tagbokse. Og 25% på Thule Euroway cykelholdere. T. Hansen. Altid stærke priser på ferieudstyr. Det her er Aftenklubben på Nova Podcast.
Her i Aftenklubben, der har jeg stadigvæk med over en telefonisk forbindelse en af de mest populære danske musikere, i hvert fald hvis man skal vurdere det ud fra antallet af følgere, som man har på sin Facebook-side. Fordi over telefonen, der har jeg stadigvæk Michael Dandanel, og velkommen til igen, og god aften. Tak skal du have, Daniel. Du er 52 år, du er fra Korsør, du er oprindeligt udlært automekaniker, så du er egentlig far til tre børn. Men grunden til, at vi taler sammen, det er altså fordi, at du har 773.000 følgere på Facebook med de videoer, du lægger op, hvor du synger både dig selv, men også duetter. Og det er altså flere følgere, end Christoffer, Mads Langer og Mette Frederiksen har til sammen. Bare lige for at slå det plads. Det er uvirkeligt. Ja, og kan vi tale lidt om den genre af musik, du lægger op? Altså, er det en bestemt type af musik? Nå, det er sådan, hvad humør jeg er. Altså, man skal være i humør til det, synes jeg. Det har jo krævet sådan lidt om, så folk forventer jo næsten nærmest nye sange hele tiden nu, ikke? Og nogle gange, så synes jeg ikke rigtigt, jeg har lyst til at stå og agere klovn, hvad jeg lige vil sige. Så er det sådan lidt mere melankos, og så er det måske noget Roy Orbison eller et eller andet, man står og synger, ikke? Andre gange, der er man sådan mere glad og på, og så skal der være noget festhumør. Jeg synger sgu alt, altså nyt og gammelt og alt simpelthen. Nok mest gamle klassikere, tænker jeg. Og hvis man, Michael, kan genkende din stemme, men ikke har hørt dig på den her app, Smule, eller har hørt dig på Facebook, så kan det hænge sammen med, at man måske kan genkende din stemme fra X-Factor. Hvor mange år er det siden, du var med der? Jamen, det var jeg for 2 år siden. De ringede selv, og det var, kan man sige, det her, at vi kan stå og tænke, hold da op, det er jo vanvittigt med alle de her, hvad kan man bruge det til, hvad kan det gøre, ikke? Så kan det faktisk gøre det, at folk de ringer til en fra TV2 og noget og siger, jamen, det har vi set, og vil du ikke komme ind? Og jo, og så kørte jeg ind med, så havde jeg guitaristen med for mit band, og så sang vi til Hard Egg derinde og valsede videre der, ikke? Indtil Oland, hun bad mig om at søge Kim Larsen, og så lød det for meget som Kim Larsen, og så røg jeg hjem på det. Men har du stadigvæk drømmen om den form for at være popstjerne eller musiker på den måde? Nej, min drøm er bare, at mine børn de skal vokse op og have det godt og være glade og tilfredse. Og så alt, hvad der kommer ud over det, det er bare, du ved, ekstra krømmel på isen. Ja. Men det er ret vildt, at det virker også, som om det er gået stærkt, fordi ja. At tilbage i... Jeg mener, det var i 2020 januar, der udgav BT en artikel om dig og din popularitet, og der havde du 250.000 fans på Facebook, der fulgte dig. Og nu er det jo så over 700.000, ikke? Ja, men det... Har du noget målsætning? Det er jo et kæmpe projekt, det her, i forhold til, hvad du kan med det. Har du nogle ambitioner med, hvad du vil med det? Nej, altså for det første tænker jeg på, at det kunne måske ikke ramme 1 million. Jeg ved ikke hvorfor. Det er nok ikke anderledes end at have 790.000 eller 810.000, men 1 million, det lyder da helt vanvittigt, synes jeg. Ikke? Og så kunne det da være meget fedt, hvis der var en producer et eller andet sted, der siger, det kan godt være, at han ikke skriver sin egen sang selv. Men der er tydeligvis så mange mennesker, der godt kan lide det og kan lide at høre stemmen. Så jeg kunne sgu godt tænke mig at lave en plade med alle de greatest hits, han har lavet ind på Smule derinde. Og så indspiller den, og så lægger den ud simpelthen til folk, så de kan... Der er mange, der skriver... Og hvornår indspiller den, så det er med, at tænke, er det ikke lidt uddateret? Og, du ved, streamer folk ikke alt deres musik nu om stunder? Og er der hele tiden nogen, der gider have en CD? Ikke? Men jeg får dagligt mange beskeder om, at de så vil have den med i bilen og bla bla, alle mulige steder. Så hvis en producer et eller andet sted sidder og tænker, vi hiver ham sgu ind, du, så kan han få lov at synge 10-15 stykker af de gamle klassikere, så laver vi skivene og sender den ud i systemet. Det kunne være fedt, synes jeg. Så synes jeg også ligesom, at jeg har sat mit... Et eller andet blivende aftryk, kan man sige. Jeg ved godt, folk kan gå ind på YouTube 20 år efter min død, og så høre sangene sikkert, men det kunne da være meget skægt, synes jeg, at have udgivet en CD. Ja, det kan jeg godt forstå. Men og vi var også inde på det her før med, at en ting er, at man har noget popularitet på Facebook, eller på Smule, eller hvor end det nu er, men det er stadigvæk virtuelt. Hvordan har du kunnet mærke det her? Nu sagde du før, at du var blevet inviteret til Tyskland og alle mulige andre steder, men hvordan har du ellers kunnet mærke sådan i virkelighedens verden? På jobsene med bandet selvfølgelig. Der har det virkelig rykket. Især også efter, der var jeg jo inde i X-Factor der sidst, og der var alt det der ballade med... hvor Oland smed mig ud for at synge Kim Larsen Hotel og bedte om, det lød for meget som Larsen. Det gav jo en masse efterdønninger, efter, kan man sige, både pressen og sådan noget. Ikke? Og det var jo lige inden coronaen satte ind, og der ringede der alle mulige booker og spurgte, vil ikke spille det her? Vil ikke spille på Døllefjellet, Muse, Krammermarkedet og med dit band? Og, du ved, så der var virkelig lagt op til det helt store. Ikke? Nu har vi jo spillet i 10-12 år, men det her, der gik det helt amok. Og... Men nu kom corona så i vejen for det hele, så der er ingen skid af, at det blev til noget, vel? Men det er jo et vindue udad til, som der sidder nogen steder og tænker, ham der skal vi da have på, hvis folk gerne vil have det, så ham skal vi da have booket med bandet, ikke?
Og det er jo det, der er vildt, det er, at du har åbnet det her vindue, som åbenbart har gjort, at der er rigtig mange, der har fundet dig og dyrker den musik, som du har lavet. Føler du lidt, at du har regnet noget ud, som mange andre danske artister ikke har, fordi du, altså, du har så mange afspilninger på Facebook? Ja, nej, det synes jeg nu ikke. Det synes jeg nu ikke, jeg har regnet. Jeg har bare været heldig. Jeg har hele tiden gjort det, som jeg gjorde til at starte med, helt tilbage fra, da jeg startede med at synge bander. Smed en sang, men der var jeg sådan lidt flov over det, fordi ja, noget af det var optaget, når vi spillede live med bandet, så var det optaget med mobiltelefoner, ikke den bedste lyd, og du ved, man var sådan lidt, skal jeg dele den der på Facebook? Den er sgu, jeg lader være med det, ikke? Men nu er sådan, nu er jeg sgu tænkt, nu så skal jeg lige have et hit, og så skal jeg lige have Louis Capaldi, eller så skal jeg lige have, du ved, Bohemian Rhapsody med Queen, eller et eller andet, ikke? Og Want to Break Free, eller et eller andet. Ja, det er virkelig, virkelig vildt, at det kører så godt for dig, og jeg håber, at det kommer til at fortsætte gå rigtig godt. Men hvad er så det næste for dig? Du snakker om måske lave et album, det kunne være lækkert, hvis der var nogen, der hiver fat i dig, men hvad tænker du er det næste for dig? Er det bare fortsætte, eller hvad er der i støbeskeen? Ja, ikke. Nu skal vi lige styre på det corona her, jo, når gang at folk må mødes igen, så skal jeg da udspille en masse jobs med bandet igen, ikke? Og som sagt er der CD'en, der jeg godt kunne tænke mig. Jeg er faktisk lidt i gang med sådan en kammerat, der hedder John Glenn. Nede i Næstved, der har et studie, hvor vi har gennem årene, de sidste 10 år, har vi indspillet musik dernede, han sidder og mixer og producerer, men så smider vi det bare på YouTube, og så kan folk høre det der, ikke? Men jeg tænker, det ville være mærkeligt, hvis ikke der var nogen, der så de her tal fra et pladeselskab og tænkte, ja. der må være noget guld i det, fordi der, altså, det går så godt. Det ville da være mærkeligt andet. Ja, præcis. Ja, men der har været nogen, der har prøvet at hive fat i mig, og ville give mig en helt stor tur i PR-maskineriet, og ville trykke t-shirts og lave bamser og lave alt muligt med Michael Dandanel tryk på det hele, men de skulle have den fulde. Jeg blev sådan lidt, nu synes jeg, det vil jeg ikke være med til det her. Der blev det lidt for meget, synes jeg, lige pludselig, at man ikke havde tjekket på, om der nu blev lavet en hæmoridecreme med ens navn på, eller det var jeg sgu ikke meget for. Der blev jeg sådan lidt ligesom Kim Larsen, der ikke ville reklamere for Tuborg, eller hvad det var, han ville ikke reklamere for noget som helst. Der blev jeg sådan, nu vil jeg sgu ikke, jeg vil bare synge og gøre folk glade. Jeg synes jo, det er fedt, at det kommer ud, der så mange, at det kan hjælpe nogen lige frem, altså, og gøre dem glade, og gøre, at de ikke vil begå selvmord alligevel, og sådan nogle ting, altså hjælpe dem igennem, depressioner og coronatiden generelt jo. Men så. Det bliver spændende at se, hvad du kan dyrke det til, eller få det ud til, fordi jeg tænker, det er jo et godt udgangspunkt at have så mange, der gerne vil lytte til ens musik, og så kan man sige, at corona er måske ikke det bedste udgangspunkt for at komme ud og spille, men det bliver spændende, og jeg ønsker dig alt muligt held og lykke, Michael Dandanel. Det var en fornøjelse at tale med dig. Tak i lige måde. Misser du noget i denne eller en tidligere udsendelse? Hop ind på radioplay.dk, så kan du høre alle udsendelser som podcast. Det her er Aftenklubben på Nova.